Hallo, hallo. Her er Fumlerød Radio. Vi bringer i dag en musikstykke, som vores gode ven og kollega Carl Olsen har sendt os. Sagen er nemlig den, at det har været lidt småt med balbestillinger i den sidste tid. Og så mener vi, at det var fordi, vi ikke havde gjort propaganda nok. Hermed hører de den første led i vores reklamechampagne. Musik skal der til. Spil selv. Ja, musik skal der til. Det bedste jeg ved er lidt sang og lidt spil. Så får mit humør sig en dejlig kulør, og livet er straks meget bedre end før. Blot lidt støj og lidt larm og lidt messing og en strut, det virker på mig som en tændstik på krudt. Er de træt, er de sur, er der intet der dur, så trænger de til lidt orkestermikstur. Skal der til, så der noget på spil. Kan se hvad de vil, men musik skal der til. Lidt støj og lidt larm og lidt messing på en strut, det virker på mig som en tændstik på krudt. Er de træt, er de sure, er der intet der dur, så trænger de til lidt orkestermikstur. Og så sender vi en telefonsamtale fra Rivieraen, hvor fru kommer herinde Svanenskjold for tiden ferierer. Fruen ringer hjem til godset for at høre om, hvordan det står til. Så vender vi pladen op på ryggen, så kan de selv høre, om der er sket noget.